velkommen til endnu en video her fra Paddock og Mommes ekstra kanal. Vi vil til at begynde at lave de her små guides, hvor vi viser os steder, byer, øer og lande frem, som vi ligesom besøger. Og så kan det fungere som en lille guide til jer derude, hvis I skal besøge nogle af de lande. Så hvis det er noget, I kan lide og gerne vil se mere, så smid da et like og subscribe her til kanalen. Og som I nok kan se ud, og som I nok kan se i baggrunden, så står vi på Marfushi, som er en af de lokale øer hernede i Maldiverne. Og det er simpelthen mig, der er bag kameraet i dag. Jeg har simpelthen lige smækket GoPro på maven. Og nu vil vi simpelthen bare prøve at bevæge os lidt op igennem byen. Vi vil også starte med at beklage lidt, hvis der er blæser, og lyden måske ikke er helt så god, men det er første video fra. Og ja, ved du hvad, det må man bare bære over med. Der blæser godt nok noget lige nu, og nu går vi imod blæseretningen. Det er vanvittigt meget her, men det gør det åbenbart bare på øer normalt. Det er også sådan, at vi kommer ikke til at klippe vanvittigt meget i de her videoer her. Men ja, hvis det er noget, I kan lide, så smid da et like og subscribe her til kanalen. Og hvis vi lige vender os om her, så sidder der en hel masse. Men det her, det er simpelthen havnen, som man ligesom ankommer til, når man ankommer her på Marfushi. Normalt så kan man jo både tage vandflyver og skibe og jamen, diverse ting her på Maldiverne ud til de øer, man skal besøge. Men her som er Fuji, der kan man kun tage en speedbåd. Den ligger heller ikke så langt fra lufthavnen, hvor man lander. De siger en halv time, men ja, det tager... en time. Ja, det tog en time, men lige i dag der er der eddermænd også varmt. Hold nu op, ja. Men den dag, hvor vi sejlede hertil, der var der virkelig, virkelig også høje bølger. Jamen, det, altså, det kommer også lidt an på vejret, hvor lang tid det ser at komme herud. Men sådan cirka en halv time, og det er også sådan, at faktisk Marfushi her, det er nok en af de billigste løsninger, som der ligesom er, hvis man skal besøge Maldiverne. Det er ikke særlig galt og ikke særlig dyrt på sådan en lokal ø her, som vi er på nu. Og det har faktisk overrasket mig en del, altså de overnatninger, som vi får lige pt, de ligger i 150 kroner per mand, venner. 150 kroner, det er dælme godt nok fint, og der er to aircondition på værelset. Rigtig, rigtig fin bruser, fin altan. Og så maden hernede, altså alle måltider, de koster jo under 50 kroner per mand, Momme. Det er faktisk virkelig ikke særlig galt. Og som I kan se, så ligger der også de her små frugtsmoothie-juiceboder rundt omkring. Altså de her pop-up stores her, hvor man bare kan købe diverse ting. Så nogen det er med alt muligt mad, andet er med souvenir, og så er der vandsportsaktiviteter. Det er sådan set det eneste, man kan. Er vi allerede gået forbi det sted, Momme, hvor vi har bestilt tur? Det tror jeg faktisk, vi er. Lige dernede, I kan nok ikke se det, men lige dernede i et hvidt hus, der bestiller vi altid vores ture, når vi skal ud på nogle dagsture ud og snorkele sådan noget gennem noget, der hedder Icom Tours. Så hvis I kommer til Marfushi, så kan det i hvert fald anbefales. Det er selvfølgelig ikke reklame, men det er i hvert fald dem, vi har brugt, og de har været super, super gode. Ja, de er faktisk virkelig, virkelig flinke, og det er heller ikke særlig dyrt at komme på ture hernede. For eksempel så mig og Paddock på nogle snorkelture, hvor man både får frokost, kommer med båd, altså hvor de sejler ind ud til det sted, man skal hen, og jamen selv forskellige ting. Det koster kun 150 kroner per person, hvor man så den starter klokken 8 om morgenen. Eventuelt gå lidt foran, min ven, fordi så kan vi lige se lidt mere. Så kan I sgu se hele øen. Men det er, generelt så er det bare billigt på de her lokale øer. Det havde vi slet ikke forventet, men det er det simpelthen. Det var sådan, ej, prøv lige hurtigt se der, undskyld, prøv lige hurtigt se der. Så kan man købe alt muligt lækkert. Og så en Pringles, tror jeg. Okay, Pringles er noget, de er lidt dyre. De koster faktisk en 20'er, ligesom hjemme i Danmark, med alt andet, sådan noget slik og sådan noget. Det koster en krone, 2 kroner eller 3 kroner. Må jeg høre, det her den anden dag, der købte vi Haribo slikposer. Og de kostede, hvad var det, de kostede i maldiviske? 18. Var det 18? Ja. Det er 7,5 dansk kroner, venner. 7,5 dansk kroner for en pose. Noget spiser vi selvfølgelig ikke. Nej, for sagen, vi er der på kur. Og prøv at se hernede, der ligger alle vandsportsaktiviteterne. Der er en, der er ude i havet lige nu, og bliver slæbt efter en jetski. Super, super billig. Og det der, det er Barcelona. Barcelona, no, Midtjylland. Midtjylland today. Ja. Hov, Momme, hvor er du hen? Du er der. I skal næsten lige se det her, fordi nu her under corona, så kan man ikke. Men normalt så er der sådan nogle resort tours, hvor man bare, altså normalt. Vi bor bare på den her ø, kan man jo sige, den her lokale ø. Og så kan man så tage ligesom nogle færger, skib, både hedder det, ud til de her resortøer. Og så på den måde, i stedet for at man skal betale rigtig mange penge og bo på dem, så kan man bare betale for lige at komme dagstur derud og se det. Og det er med fri alkohol og god mad. Det er med fri alkohol, men vi har ikke lige prøvet det, fordi det er lukket her under corona, fordi man ikke rigtig bare kan ligesom skifte rundt på øerne, så man ikke blander folk for meget. Men jeg tror, det er fedt. Og de ture, vi har set, Momme, de har kostet 110 dollars cirka, og det er jo de der 660 danske kroner. Selvom det måske lyder af mig, så er det altså både med mad, det er med bådetransfer, og det er med fri alkohol, og det er altså noget, vi bare godt kan lide. Og hvorimod, hvis man nu skal overnatte sådan nogle steder på de der resort islands, altså resort islands, for lige at forklare det, det er de der virkelig sådan paradisøer, man ser, når man... Bouncyøer. Og det koster måske 3.000 kroner for en overnatning sådan nogle steder. Det her, det er en mere lokal ø. Det er faktisk en af de største øer, der er på hele Maldiverne. Og der er faktisk en del lokale her. Jeg tror, der bor omkring 1.000 indbyggere. 1000. Det lyder ikke meget, men der bor kun 500.000 i alt i hele Maldiverne. Så... Og hvis I har fulgt med ind på vores anden kanal, så ved I også godt, det der det er stedet, hvor vi altid køber vandsportsaktiviteter. Barney Water Sports Center. Hello! Nice. How are you? Good, thank you. And you? We're just telling that this is the place to go if you are on Marfushi. Yeah, come.
Nice. Jeg tror ikke, hun har set kameraet endnu. Om. Yesterday I hit my arm. Oh, her. Ja, men nu gider vi heller ikke snakke mere med dem. Bye bye. Nu skal vi sgu videre herfra. Og så herinde, der har vi også nogle restauranter. Det skal lige hurtigt siges, at den der Mr. Octopus, der har vi spist en, et par gange. Nej, men... gang. Der er fluer i maden. Nej, vi spiste den to gange. Nej, anden gang var der fluer i maden. Anden gang, der var der simpelthen fluer i min pizza. Det var eddermane med ulækkert. Og altså, det ligner ellers noget af det mere sådan populære her på øen. Men ja, der var en flue. Altså, forestil jer en pizza, og så tomatsovs, og så trykket ned i tomatsovsen. Jeg mister alt appetitten. Ja, altså, en flue. Alt appetitten. Nu kommer der også lige nogen der. Og så det hotel, som vi ligesom har i baggrunden der, det er faktisk et corona-hotel, hvor alle de gæster, som der er blevet testet positivt med corona, de bliver indlogeret. 7-13 for det. Og så går rygterne faktisk på, at hvis man får coronamomme, så koster det $85 per mand per overnatning med mad. Det er delt med mange penge. Altså, det synes jeg, $170 om dagen. Ja, det er rigtigt. Venner, det er 1.100 eller et eller andet der omkring. Ja, det er 14.000, hvis man spørger dig i 2 uger. Så. Og her sidder alle de lokale altid, og så spiller de bare fodbold. I kan se ham drengen der. Han kigger lidt. Og momme, hvad er det, vi har herinde til højre? Det skal ja, du lige først vise. Der har vi juicebaren. Det er Sprutta, og det er altså en af de gode juicebarer her på. Det har vi altid sidder og nyder juice og cappuccino og alt muligt lækkert. Eller kosen, og som der ligger lige der, som I kan se. Sådan et glas juice, det koster 18 kroner. Friskpresset appelsinjuice, så det er faktisk heller ikke vanvittigt galt. Og det samme med en kokosnød. I går der fik jeg den største kokosnød, jeg nogensinde har fået. Altså, momme, ærligt, der var over en halv liter kokosaft i. Og sådan en, den kostede omkring 25 kroner for en frisk kokosnød. Nej, den kostede også 18. Den kostede også $3. Kostede den ikke 4? Nej, den kostede 3. Okay, det var de små, der kostede 2. Nej, de kostede 2. Ja, okay, ja. Ej, vi har ikke engang penge med, fordi sådan en kunne jeg godt nok godt lide. Det er bare billigt. Har du penge med? Nej, hello. Jeg har penge med. We are just telling them about the coconut. Ja, men igen 500. Vi har kun 500. Og det er de små. Så ja, it was so good yesterday. Ja, ja. Nå, man prøv lige at sige et eller andet til ham der. Nej, det er fint nok. Vi går ud. Okay, nu går vi simpelthen lige ud på... Nå, venner, vi skal videre. Nu skal vi simpelthen ud på den her lille... Hvad hedder så nummer? Det har jeg glemt. Nej, det er... Okay, nu løber jeg lige op her. Ja, nu løber mamma lige foran. Se, hvis I kigger herovre. Det er sådan, at Maldiverne, det er et muslimsk land, så normalt så må man ikke... Altså, alkohol, det er forbudt. Sådan, medmindre det er på de her resortøer, og så er der også nogle partyboats. Det er faktisk sådan, man kan bare tage sådan en party... Man kan bare tage en lille båd ud til de der partyboats der. Og så skal man ikke betale for det, og så kan man så drikke alkohol derude. Og nu blæser det altså rigtig, rigtig meget, momme. Men altså, de der partyboats, det er vist også lidt federe, når der ikke er corona, selvfølgelig. Fordi så er det partyboats. Lige igen. Der er det ikke så meget. Nej, igen, vi beklager lige hurtigt med lyden, men altså... Lad os altså lige, momme, vi skal lige prøve derude. Hvad er det der, momme? Det, jeg lige vil fortælle med, det var, at normalt så må man ikke have badetøj på vores strand. Eller man skal have badetøj, er du sindssygt. Og du skal også have ligesom et t-shirt på, når du bader på strandene hernede. Der er kun én strand her på hele øen, hvor du gerne bare må bade. Altså i bare mave, hvis du er dreng, og bikini, hvis du er dame, pige, kvinde. Og det er den her strand. Det er bikini-stranden. Det hedder bikini-stranden, der hvor man gerne bare må have bikini på. Men her, derude der blæser dem om. Hvis vi går herud i stedet for, så kan de jo lige præcis se bikini-stranden. For vi skal nok ikke gå ind med et kamera og så bare stå og filme. Lad os lige prøve at komme herud. Og igen, jeg beklager satan, men godt nok lige, at det blæser lidt. Men lad os lige gå ud og kigge, hvad der er herude. Ej, her der er. Her har vi sat ned med godt nok ligge med skisækken oppe i vandkanten og skankeren op samtidig og bare slappe af ude i vandet. Altså det er da godt nok en fornøjelse. Lad os lige filme tilbage på mig, momme. Ej, momme. Og derovre har vi hotellet, som vi først boede på. Han har de samme badebukser som mig, ham der. Det hvide hotel, I kan se der i baggrunden, det er Carney Palm Beach. Og det er nok det bedste og faktisk også dyreste hotel her på hele øen. Hvad er det en overnatning gang? Den koster 700 kroner? Ja, med morgen og aftensmad, tror jeg. Altså man kan faktisk, det er jo ikke vanvittigt dyrt, når vi siger, det er det dyreste. Men oppe på toppen, der er også en rooftop pool. Men... Måske I kan se den, hvis I kigger virkelig, virkelig godt efter, så kan I se, der hænger 4 mennesker ud over rooftoppen. Poolen, som de også kalder en infinity pool. Jeg ved altså ikke, hvor meget I godt kan høre, så lad os lige hurtigt gå ud og vende her. Og så skal vi altså ind igen, venner. Og vi har hængekøjen derude. Ja. Ej, da. Hello. Ej, lad os vende om, det blæser alt for meget herude. Ja. Og nu hopper vi sgu lige ind igen. Men nu skal vi derover, hvor yndlingsrestauranten er. Vores yndlingsrestaurant er også den mest billige restaurant her på hele øen. Og vi fik en god frokostdag. I dag der fik vi bare 3 plain rice, altså bare 3 helt almindelige ris, uden noget tilbehør. Det var delen med grund af det lækkert, venner. Og prøv at se en flot mand, der går foran mig. Og hvad er der lige sket med din trøjmomme? Ja, men jeg satte mig lige hen ved det der Marcucci skilt. Og så, der var jeg hul i trøjen. Der var lige en eller anden, der lige tog fat i trøjen, og så gik den i støj. Ja. Den må vi have til Thailand, og så må de fikse den derude. Prøv lige at se der. Ui.
Oj, lad os lige se. Den får nok gas, den der, men det gider vi ikke kigge på, jeg bliver bare misundelig. Nej, men de begyndte at hui hele, altså det lød som politisirene til at starte med. Hallo. Yeah, venner. Prøv en gang lige at se, så fin øen den er. Den er altså heller ikke meget større end det her, som vi går og viser jer. Man kan også gå ned i den anden ende, men dernede der ligger der bare et fængsel. Det er et af de få fængsler, som der er her på Maldiverne. Og der kommer der lige en knallert. Der er heller ikke særlig mange biler her. Altså, der er ikke over 20 biler på øen, det tror jeg simpelthen ikke. Nej, det tror jeg ikke. De kører alle sammen på scooter til gengæld. Eller små cykler. Og det er faktisk alligevel utroligt nok, for øen den er kun 1 km lang og 200 meter bred. Ja, det burde man godt kunne gå rundt. Prøv at se ham der, han er jo sat ned med. Han er sat ned med så veltrimme. Men det er det der hotel der, vi talte om derude. Det er det Carnic Form Beach. Det er det, vi bor på, boede på. Sæder og hoteller her på øen. Og Mohammed, det der, det var vores naboer der på Carnic Form Beach. Hello. Hello. Ja. Til gengæld har vi fundet ud af, at lige hernede ved siden af, der er et hotel, der lige ligger lige lidt væk fra stranden. Som er meget billigere, det er det, vi bor på lige nu. Og det hedder, vi kan aldrig huske, hvad det hedder. Det hedder Kurini Beach. Ja, det er det, der ligger lige her. Og det er også fordi, jeg ikke kan udtale det. Det hedder Kurini, Kurini Beach Inn. Ja. Og det er altså super fint, og det giver vi kun 300 kroner for per nat. Ja, det ligger altså derinde, men vi går lige hurtigt lidt videre. Og så kommer vi lige tilbage til det. Skal vi bare lige hurtigt vende af her, Mohammed, og så bare lige hurtigt vise, hvad der er. Altså det derinde, det er shoppen, vi har derinde. Det er der, hvor vi altid køber vores drikkevarer, vores snacks og diverse ting. Men den her ofte lukket, altså de lukker og åbner bare butikkerne, som det nu engang passer dem. Og derinde, Mohammed, hvad er det? Det er Hot Bite. Pallu, han siger godt, det er hans yndlingsrestaurant. Jeg synes ikke, altså jo, det er fint nok mad, det er billig mad, og så ligger det lige ved siden af vores hotel. Du elsker deres ris. Nej, altså det er jo bare ris, men til gengæld, de har også en god pizza. Lidt mere lækkert mad, så skal vi lige lidt længere op, men ej, det er faktisk rigtig fint det der, det er god nok mad. Men længere op, der ligger der bare noget, der hedder, gider vi gå derop? Nej, det er okay, derop er den her gade. Det er den gule, der ligger lige deroppe, venner, der ligger der. Det hedder Stingray, og det, altså det er sådan lidt mere dyre og lidt bedre mad. Men det var også fordi, vi spiste der i går, så nu tror jeg bare her. Det er nok den bedste restaurant, der er på hele øen her. Men det kan I også se mere til i vores andre videoer på vores main kanal, ja. Men og der, det er ham der, det er ejeren af Kurati Beats Inn Hotellet. Det er ham, der går lige der, som vi altid booker igennem. Og venner, I kan altså godt få det til $50. Det er det momme, jeg vi giver. Vi pruttede med prisen. Hello, my friend. Hi. Say hello. We are just telling them about the hotel. It's so nice. Thank you very It's much. A good hotel. Yeah, so now we'll go and show it. Thank you. Ja. Og så kommer vi altså ind her, momme. Og de har jo set værelse ovenpå, og vi får lige lidt håndsprit der. Bum, bum, bum. Jo, sådan der. Og jeg tager også lige lidt. Bum, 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 bum. Så kom der lige lidt der i fars hænder. Jamen, momme, skal vi ikke bare til at slutte videoen af her nu? Jo, det kan vi også. Altså, Jeg sætter mig lige hurtigt ned, momme. Jeg... Hvis I gerne vil se hotelværelset, så kan I smutte ind på vores main-kanal. Men derfor er det en lille, meget lille rundtur her på Marfushi, så I lige kan se, hvordan livet er på de lokale øer her i Maldiverne. Hvis I gerne vil se for eksempel en resort island, så smid da et kæmpe like på den her video og subscribe til vores ekstra kanal her. Der kommer mange flere af sådan nogle små guides her. Jamen venner, det var alt, og say goodbye to the camera. Goodbye. Det er mig, det er ejeren, det er boss, det er chief, the head of merch. Ej, det er Tommy. Nå, vi ses venner. Hej.